Vil du ikke have mere mælk på din havregryn, Lise? Nej tak, nu kan jeg altså ikke spise mere. Sådanne kukkuer har jeg også hjemme i København. Au, den kukkede ikke mere end 5. Så tidligt har jeg aldrig været oppe før. Står du altid så tidligt op, Poul? Næh, kun en gang imellem. Tid stille, Bob. Du vækker jo hele huset. Må jeg gerne give den et stykke brød? Ja, du giver ham det her. Sid pænt, Bob. Sådan, det er godt. Hvad siger du så? Det er fint. Værsgo, Bob. Må kattene gerne få noget mælk? Jo, du kan have noget op i din tallerken. Kom her, Misa. Har dejlig mælk. Se, hvor sjovt det lyder, når de spiser. Ja, de lapper. Kom væk med dig, Bob. Du kan bare se, at du kan lade misserne være i fred. Bob skal vist passe på sin næse. Nå, der sker sådan ingenting. I virkeligheden er de skam fine venner. Hør, Lise. Du har slet ikke set killingerne. Den sorte der små killinger. Åh, må jeg se dem. Hvor er de? I kassen her ved komfuret. Kom her og se. Nej, hvor er de små. Hvor mange er der, Poul? Åh, fanden. Og de er alle sammen sorte. Vil jeg prøve at holde en? Hvor er den kære, så blød og så fin. Men den har jo ingen øjne. Jo, det har den da. Den er bare ikke fået dem op endnu. Den er kun 4 dage gammel. Hvornår får den der øjnene op? Nå, så er der en musi. Men lad os lægge den igen. Vi skal skamme ud og sige godmorgen til alle de andre dyr. Kom, Lise. Se, det er dejligt der. Nej, se duerne deroppe på taget. Det er alle mine duer. Du kan vel nok sagtens. Se den tykke der. Ja, det er dorken. Han puster sig skam op. Hvad? Dorken for noget? Det er han. Kom så, Lise. Vi skal over i hestanden. Så får du også en føl. Har du også et føl? Ja, det er skam. Han fik det til en fødselsdag. Kan du høre? Det er jo Fylla, der vanske. Hvem er Fylla? Er det Fylla? Nej, det er hans mor. Vi skal ind her. Se, der står de ind. Nej, hvor er det sødt, det lille føl. Må jeg gerne klappe det? Ja, men pas på, at han ikke kommer til at trætte over tæerne. Jeg kunne have lyst til at ride en tur på det. Det får du lov til. Det er hans lille til. Hvor gammel er det, Poul? Ah, det er vel lige en måned. Må jeg se hanen, der galede? Var der en hanen, der galede? Jo, men vent lidt. Han løber sammen længst der. Nu skal først ind til køerne. Har I også små kalve? Ja, jeg tror I herinde. Nej, hvor er de søde. Sikke en sjov hvid plet, den der har i panden. Ja, hun er blis. For den er også hornet, den bliver stor. Ja, det kunne du lige tro, hun gør. Så stanger den jo. Næh, så man gør nej. De andre der er nu også søde. Sikke sjovt, de brummer. Nå ja, så han gør det altid. Skal de ikke ud på marken? Jo, i dag skal de skamme ud det fint vejr. Men kom så, Lise. Nu skal vi ind til grisene. Har I mange grise, Poul? Ja, det har vi nemlig. Vi har dem her. Au, se en stor en, der ligger der. Og se de små, som ligger og sutter. Nej, hvor de kære. De ligner jo marcipan, grise. Ja, det er solen. Hun fik grisene i går nat. Men kom herhen, Lise. Jeg skulle høre sådan, hvad der bliver, når jeg giver den her nu af. Nej, hvor de hyler op. Det er vel nok sjovt. Så skal vi ud til hønsene og kyllingerne. Ja, og hanen.
Har I mange små kyllinger, Paul? Det kan du lige tro, vi har. Hvor er den flot, den store røde der. Ja, det er også vores største hane. Men kom herhen, så kigger vi ind i hønshuset. Den er sørger mig også flot, den hvide der med den lange hale. Ja, den hvide italiener han. Hvorfor stiger den høne sådan op? Det er fordi, ja, hun har lige gjort æg, hun kavler. Men lad os kigge på de andre her udenfor. Hvorfor siger den røde hane sådan? Det er fordi, han har fundet noget korn. Så kalder han på hønsene på den måde. Hvorfor skreg den sådan? Det er fordi, jeg ser der. Det var høen. Han flyver der. Han er nok ud efter kyllingerne. Når hanen opdager høen, er han altid hønsene på den måde. Det er vel nok klogt gjort af hanen. Men Paul, hvor er de små kyllinger? De er i bunden, det er han. Nej, hvor er de søde. De er alle sammen gule. Nej, der er en lille brun en der. Hvor er den kære? Så det er sjovt, moren siger. Ja, hun skrukker. Men der er noget, der er meget sjovere. Hvad er det? Det er de store kyllinger, handkyllingerne. De er ved at øve sig i at gælde. De er i indhegningen derhenne. Når dem der... Jamen, de der er ikke nær så søde som de små. Nej, men de er ikke så lidt sjovere. Se nu den vigtige pære der. Og så skal vi hen til dammen. Hvor er dammen henne? Vi har to, både en anden dam og en kødsdam. Men nu går vi først hen til anden dammen. Den der oppe er ved de store træer. Nå ja, det kan man da høre. Se, hvad spektakelænderne laver. Ja, de er glade for det gode vejr. Se den, der svømmer der. Den stikker hovedet helt ned under vandet. Jamen se, nu blev den helt væk. Den drukner, Paul. Den drukner. Nej, du skal se, han kommer nok op igen. Jeg er bare nede af den og med. Se, der er han igen. Åh, hvor blev jeg altså bange. Nu skal se, når I kalder på den, kommer de op til os. Hop, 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 hop. Nej, hvor er de sjove. Se, de kommer brældende. Jamen, hvor er ællingerne? De store ællinger, det er over. Nå, der er de jo. Der er også nogle små imellem. Ja, men det er helt små her. Det er bare et par uger. Åh, hvor er de kære. Helt gule. De ligner dem i forretningerne. I forretningerne? Ja, i København kan man få sådan nogle små gule lunge. Af vat. Nå, sådan noget. Hvad er det, der bræger sådan? Er det et lam? Nej, det er noget meget mere spændende. Det er det hen fra grøften. Nu må vi læse det. Hvad er det, Paul? Det er grønt brød. Nu må du være stille. Så skal du nok for ham at se. Det er der sidder han. Ih, hvor er den flot. Hov, der sprang han i. Åh, det var en skam. Nå, men nu går vi over til gæssene. Jeg tror nok, jeg er lidt bange for gæssene. Det skal være nut ved. De gør der ingenting. Det vil sige, gæssen kan jo nok finde på en nat. Men jeg skal nok passe på dig. Nu kommer de jo løbende. Paul, vil du ikke nok holde mig i hånden? Jo, men der sker ingenting, Lise. Jeg har sagt, at I nok skal passe på dig. I var der mange. Der er der over 1000. Nej, det er der nu ikke. Der er kun lidt over 100. Så jeg kan finde hvide, de er alle sammen. Nu skal jeg fange gassen til dig. Nej, det må du ikke, Paul. Den bider dig bare.
Den bider, Paul. Det er han lige. Synes du ikke, han ser, han ser så slem ud? Ja, Paul. Slip den. Slip den, den væser jo. Han mener simpelthen ikke noget med. Han tror bare, han skal svare sin gætter. Jeg synes, du skulle slippe den og vise mig gæslingerne. Nå, først dem er vi gået svært. Gæslingerne, det er over. Au ja, men de er jo store. Ja, nu skal vi se. Vi sætter os her i græs, så kommer de af sig selv. Dem kan jeg bedre lide. Hvor er I søde. Og se nogle pæne blå øjne, I har. Ja, og så er de så tamme og kommer helt hen til os. Når vi bare sidder stille. Men hvad mener du, om vi gik ud i marken til forerne? Åh ja, lad os det. Kan du høre lærken, Lise? Ja, men hvor er den? Helt højt deroppe. Nå ja, nu kan jeg se den. Højt op over køerne. Er det jeres alle de køer? Ja, det kan jeg lige tro det. Der er også en hest. Ja, det er Bella. Bella! Se, nu kommer hun. Der er gøen. Au ja. Mor siger, at når gøen kukker, er det rigtig sommer. Ja, det er rigtig nok. Men han holder jo snart op. Det var en skam. Men se, der er jo foran. Ja. Hvad er det, der ringer? Det er væren. Han har klokke på. Hvorfor har han det? Jo, så kan vi altid høre, hvor han er henne. Også når han er helt døren mellem bakken og våden. Og foran kører vi altid med ham. Se nogle store horn, væren har. Er den ikke farlig? Næh, det er han skrevet ikke. Han er svært imod for kælden. Frans! Frans! Hedder den Frans? Ja, nu kommer han. Se, den tyk pels den har. Må jeg gerne prøve at røre ved den? Ja, du skal nulle ham her bag ørerne. Det har han nemlig så godt lige. De andre skal også nulle os, ellers bliver de bare kede af det. Næh, der er jo et lille lam. Ja, har en lille seng. Hvad er en lille seng for noget? Det er en, der er født lidt senere end de andre, og så har han haft mavepin. Det er vel nok synd. Kom, lille lam. Se, den er ikke stor bange. Hvor er du sød. Men hvor er din mor henne? Hvor er dens mor, Paul? Mor? Det er hende, der står og brejer derhen. Hun er sådan lidt bange af sig. Men vi vil nok se at komme hjem, Alice. Farvel, lille lam. Jeg kommer snart igen og ser til dig. Vi går den her vej op langs vejen. Men så spurgt du ikke falder. Her er nemlig så knoldet. Se, Paul. Se den lille fugl, der sidder der i toppen af busken. Ja, det er en guldspur. Dem har vi så mange af. I var den køn. Helt gul. Og sikke pænt, den synger. Ja, vores lærer han siger, den synger til syv sådan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sådan lyder det også. Det var sjovt. Ja, han står med det. Og den har to små gedekid. Det har du slet ikke fortalt mig. Godmorgen, Mette. I sikke nogle horn, du har, Mette. Og sikke lang skæg. Danker den ikke, Paul? Næh, kun for sjov en gang imellem. Hvad hedder kidene? Mads og Mille. Nej, hvor er de kælende. Kom, Mads og Mille. Læg jer ned. Så lægger vi os alle sammen ned her i græsset. Sådan. Også gamle Mette. Hvor er I dog søde.